Nu synes jeg, du skal sige det. Jeg er ikke sur. Nej. Virkelig ikke sur. Det er fedt. Det er rigtig fedt. Skal du have den der skjort på? Ja? Eller hvad? Hej. Helene? Ja. Hej. Niels? En eller anden dag, så er det alvorligt, ikke? Få en læge til at se på det. Hvorfor kører du ikke?